I 2016, hvor Trump blev indsat som præsident, udtrykte den israelske premierminister Netanyahu og justitsminister Ayelet Shaked, at Trump drog paralleller til den persiske kong Kyros i Bibelen. Dette skyldes, at han var medvirkende til, at den amerikanske ambassade blev placeret i Jerusalem. Som belønning lavede man to tempelmønter, hvorpå hans ansigt er blevet trykt side om side med Kyros, og med templet afbildet på den modsatte side. Kong Kyros hjalp jøderne ud af landflygtighed, og ligeledes finansierede han det nye tempel. Alt dette, samt en bog skrevet af Jonathan Cahn og en dokumentarfilm fra 2011, har skabt en helt politisk folkebevægelse af kristne, der fejlagtigt tror, at han er udvalgt af Gud og skal sikre Israel fred og stabilitet i den sidste tid og bane vej til templets genoprejsning. Amerikanske profeter kom på banen med profetier om præsidentens genvalg. Men de slog fejl. For her lød Guds ord. Jeg vil gå ud og blive en løgneånd i munden på alle hans profeter. Meget tyder på, at den løgneånd, som Gud lagde i munden på Akabs profeter, også blev lagt i munden på de amerikanske prædikanter, der på stribe profeterede sejr til Donald Trump ved valget den 3. november 2020. Men profetierne holdt ikke vand. Og hvorfor? Fordi de kristne lod sig besnære af løgnen. Frem for at leve i troskab imod Guds ord i en falden verden, og i en hellig forventning om en ny himmel og en ny jord, har mange nu sat deres lid til en jordisk og politisk messias. En antimessias, som man mener skal indføre en ny kristen æra af politisk vej ved indførelse af kristne love og foranstaltninger. I stedet for, som Guds hellige folk, at længes efter vores sande hjemland i den hellige by, det nye Jerusalem, som en dag skal komme ned fra himlen fra Gud, lader de kristne sig besnære af en politisk antimessias, der åbenlyst misbruger de kristnes mærkesager, og dermed også Israel til egen fremgang. Her kan man læse om Trumps anerkendelse af den amerikanske ambassade i Jerusalem. Men her glemmer vi, at Israel i sin nuværende tilstand er fremmed for evangeliet, og det vil de være lige indtil Guds profetiske ord om landet går i opfyldelse. Før sin bortgang sagde Jesus til sit frafaldne folk: Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne, men I ville ikke. Se, jeres hus bliver overladt til jer selv, øde og tomt. For jeg siger jer, fra nu af skal I ikke se mig, før I siger, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Og Paulus sagde: Brødre, for I ikke skal stole på jeres egen klogskab, vil jeg have, at I skal kende denne hemmelighed. Der hviler forhærdelse over en del af Israel. Indtil hedningerne fuldtalligt kommer ind, så skal hele Israel frelses, som der står skrevet. Befrieren skal komme fra Sion. Han fjerner ugudelighed fra Jakob. Det er derfor ikke op til en selvudnævnt antimessias at uddele guddommelige forordninger til det jødiske folk. Og det er heller ikke op til de kristne. Nej, først når Jesus, befrieren, vender tilbage, vil Israel indtage sin retmæssige plads som Guds udvalgte. Det mest bekymrende er, at mange fejlagtigt mener, at en verdensomspændende vækkelse vil følge kølvandet, hvilket står i stærk kontrast til Jesu alvorlige advarsler om det store frafald, som vil tage stærkt om sig i endetiden. Men Guds rige er ikke af denne verden, kristen. Hvis den var, så kunne vi sagtens fremme den rent politisk. Men nej, Guds rige findes inden i os, siger Jesus. Til gengæld taler Bibelen om himmeriget, om det nye fredsrige
tusindårsriget, som en dag skal erstatte en falden verden. Med hvilken ret har vi lov at bygge på en verden, som Gud allerede har dømt ude? Og hvad har vi egentlig opnået under Trumps ledelse? Kun borgerkrigslignende tilstanden, hvor hans stakkels tilhængere nu står tilbage og må betale en stor pris for en sådan forførelse, med straffe på helt op til 20 års fængsel for statskupforsøg. Hvad angår pandemier, pest, så er de kommet for at blive, uanset om vi anser dem for at være fake news eller konspirationsteorier. Fordi pest vil, sammen med mange andre domme, være en del af de vredesdomme, som Gud vil lade ramme jorden. Disse domme vil, som veer, vokse sig stærkere og stærkere, indtil tingene kulminerer ved Jesu genkomst. Den eneste bøn, vi kan bede, er, at så mange som muligt lader sig frelse, når de ser Guds vredesdomme, som de er blevet forudsagt i den hellige skrift. Nu skaber jeg en ny himmel og en ny jord. Det, der skete tidligere, skal ikke længere huskes, og ingen skal tænke på det. Men I skal fryde jer og juble til evig tid over det, jeg skaber. For jeg skaber Jerusalem om til jubel, dens folk om til fryd. Jeg vil juble over Jerusalem og fryde mig over mit folk. Der høres ikke mere gråd eller skrig. Der er ikke længere børn, der dør som spæde, eller gamle, der ikke lever deres tid til ende. Ung er den, der dør som 100-årig, og den, der ikke når de 100, er forbandet. De skal bygge huse og bo i dem, og plante vingårde og nyde deres frugt. Andre skal ikke bo i det, de bygger, eller spise, hvad de har plantet. Mit folk skal nå træets alder. Mine udvalgte skal nyde frugten af deres hænders værk. De slider ikke forgæves. De føder ikke børn til den bratte død, for de er Herrens velsignede afkom, og de har deres efterkommere hos sig. Før de kalder, svarer jeg. Endnu mens de taler, hører jeg. Ulven og lammet græsser sammen. Løven æder strå som oksen, men slangens føde er støv. Der findes hverken ondskab eller ødelæggelse på hele mit hellige bjerg, siger Herren. Men skal vi da bare lade stå til, alt imens dette står på? Nej da, vi skal frelse mennesker. Det er, hvad Jesus kaldte os til. At være menneskefiskere. Vi skal, ligesom Noah, vise de fortabte i sikkerhed, når først det hele bryder løs. Her vil vi for altid være i sikkerhed i arken, Kristus selv. Nu er tiden kommet, hvor vi skal løfte vores hoveder i hellig forventning, for vores forløsning er nær.